Jeg skriver med frygteligt nyt. Ja, det er uden med os, Freja. Det er fuldstændig uden med os. Slap nu lige af. Fjallerhornet er blevet stjålet. De nordiske guder er fuldstændig på spanden. Vi er på spanden! Heldigvis får de hjælp af nogle kloge og modige børn. Tyve! Og hvis vi vinder, så skal du fortælle, hvor du har fået drikket fra. Mission Valhalla. Kom, gå, Luke! Ny serie, snart i Ramasjang og på DR TV. Okay, hvad er det, der foregår, kindskæg? Den er gigantisk. Oh, ja. Den er lige derovre. Papkøbing plages af kæmpe robotter. Sluk for kontakten! Meteorer og superskurke. Hold på hat og briller. Og katte, der er løbet hjemmefra. Jeg skal nok få Bobby ned fra træet. Nej, du skal ej, Herbert. Du falder bare ned fra træet. Heldigvis er Papkøbings brandvæsen klar til at redde byen. Ja, så gjorde de det igen. Papkøbings brandvæsen har endnu en gang reddet Papkøbing. Panik i Papkøbing. Ny serie. Lørdag i Ramasjang på DR TV. Ja! Stop! Tænk, hvis man bare kunne sætte tiden i stå. Det er overhovedet ikke skrald. Jeg deler til en rumraket. Hvad har du gjort med papkasserne? Se Stop lige nu i Ramasjang på DR TV. Wow! Nu er der gry og regnbueriddet. Jeg hedder Gulli Gris. Det her er min lillebror Gustav. Det her er mor Gris. Og her har vi far Gris.